Lad os se. Kan du huske den her? Hey, far. Hvor lå nøglerne til bilen? Selvfølgelig, Vanessa. Åh, oh, nej, nej. De gode minder flyder. Åh, oh, kan ikke stoppe. Behagelige erindringer. Du var en ansvar. Du skulle vide, hvordan det var. Hej, fiske. Hvad med en tur på en rigtig kværn? Hun er kun 16. Men med det her plastik, jeg har fået, har jeg endelig forstået. Du er nok ikke en dårlig far. Ikke en dårlig far. Det eneste vigtige er, at jeg synes, han er sej. Hun synes, jeg er sej. Okay, far. Hvis du vil tage dig til hovedet og ryste lidt mere, er det helt okay med mig, men må jeg få nøglerne? Åh, ja. Okay. Værsgo. Hyg dig med alt dit legetøj.